Beboerne i Rødvig Havn er vant til udsigten over Stevns Klint. Men de drejer alligevel hovederne, når de ser den her version komme rullende. Det er tæt på, at de kører galt. Jeg var blevet advaret på forhånd, så jeg havde set frem mod at se, hvad det var blevet til. Flintestenen er her, og så kridtet det her. Det er den lokale caféejer Michael Gustafsson, der har fået lavet Klinten og Klintekongen som campingvogn. Den er sej. Den er meget sej. Den er meget sej. Den er meget sej. Formålet er at lokke turisterne til fodenden af den nyligt udkårne verdensarv. Det er jo for at lave reklame for Rødvig på Stevns, fordi jeg synes, det er sådan et dejligt sted. Udvendigt er campingvognen Klintekongen. Indvendigt den lokale Højerup Kirke. Det hele bygget på stellet af en campingvogn fra 1979. Udenpå har vi så klistret nogle flamingoplader på, og så er der blevet skåret i det med en hobbykniv, så man har kunne få de her former her. Sidste år kom Stevns Klint på UNESCO's verdensarvsliste og gav med et slag mellem 30% og 40% flere turister. Og Michael Gustafsson vil gerne gøre en ekstra indsats for, at de bliver ved med at komme. Kommunen laver en masse nye ting, og så må vi jo også selvfølgelig følge med, at vi også laver noget. Og han er ikke den eneste. De handlende på Stevns har nemlig fået øjnene op for markedsføringsværdien. Klinten kommer på alt fra bagværk, her klintekagen fra en af de lokale bagere, over busser til nu altså også en campingvogn. Det begynder at sprede sig som ringe i vandet med en underskov af arbejdsgrupper, der begynder at arbejde med, hvordan ser man sig selv i det perspektiv, at man er blevet verdensarv, og det begynder at spire. Michael Gustafsson fik sin idé fra en udstilling i København og allierede sig med den ukrainske kunstner Yuri Lotonenko. As an artist, we have a broad imagination, and that's why it looks like this now. Planen er, at campingvognen skal køres ud til arrangementer i nærområderne. Det kunne måske være i Faxe eller i Køge, hvor der var fester og sådan noget, man kunne sætte den op. Og det er ikke sikkert, at den kommer til at køre alene. Caféejeren og den ukrainske kunstner er nemlig ikke færdige med at smede på den varme verdensarv. We have an ideas, of course, and we would like to make 5 at least. Men hvordan de nye campingvogne kommer til at se ud, vil makkerparret ikke afsløre. It's a surprise.